Yogi, han har den egenskab, at han er meget indfølende. Men han er også husets vagthund. Han er altid opmærksom på, hvad der sker udenomkring. Skal vi på tur? Når Yogi er på arbejde, så er det ligesom, at han tuner ind på de mennesker, der er. Først så hilser vi på nogle forskellige mennesker, men vi skal ned til Kurt og besøge ham. Hej, Yogi. Jeg har ventet på det. Jeg kan se, at han gør et enormt stort arbejde. Og når jeg så oplever de stunder, hvor der er nogen, der popper ud af deres ensomhed eller indlukkethed, så er det jo helt fortryllende